Okay, så først så vil jeg lige starte med at optegne alle mine alkoholer. Så først så har jeg en propan enol, som er 1, 2, 3, 4, 5. Nej, sorry, 3. Som har en OH-binding på den første. Så har vi en 2-metyl-propan enol. Så det er 3 langt. 1, 2, 3. På 2 er der en metyl. Og så en OH her. Så har vi så vores næste, som er 3-metyl-butan-enol, som er 4 lang, og så har 3, nej, det sidder ikke her, som sidder her. Så har vi vores 3-metyl-butan-2-ol, 1, 2, 3, 4. Den har en alkohol på toren, og sådan der. Og så har jeg vores 3-metyl-pentan-3-ol, som er 1, 2, 3, 4, 5. Og så har den en der, og den har der. Og så har jeg vores sidste, som er en pentan-3-ol. Kan vi lige tegne herop. 1, 2, 3, 4, 5. Og har en alkohol på 3. Så vil jeg lige klassificere, om de er primære, sekundære eller tertiære. Vores første her, vores propan-enol, den er primær, fordi at det carbon, som alkoholen sidder på, den har kun én kæde. Så vores næste her, vores 2-metyl-propan-enol, den er også primær, fordi det carbon, den sidder på, kun har én. Og vores 3-metyl-butan-enol, den er også primær, fordi den carbon, som alkoholen den sidder på, også kun er én kæde. Så har vi vores næste, som er sekundær, fordi at det carbon, som den sidder på, den har ligesom 2 kæder. Og så vores 3-metyl-pentan-3-ol, den er tertiær, fordi den carbon, den sidder på, den har 3 kæder. Og så har vi vores allersidste, som er pentan-3-ol, som er sekundær, fordi den har 2, som den ligesom carbonkæder, som ligesom sidder på. Og så når de oxideres, så kan alle de primære, de kan blive til aldehyder. Og det ændrer, det er, at det ændrer deres endelse til at gå fra OL til AL. Og så gør det, at de får en dobbeltbinding til en O, og mister deres H. Så kan vi lige tegne den første op her. Den får ligesom en dobbeltbinding til deres O. Den næste her, den er også primær, så den kan vi også tegne op. Og så den er også primær, så den kan vi også lige tegne op. Så hernede, der har vi en sekundær, og en sekundær, når den bliver oxideret, den bliver til en keton. Og der sker det samme, der mister den også sit H, og så får den en dobbeltbinding til en O, så vi kan tegne den op. Yep. Den dobbeltbinding til O og C. Og her, der får den så endelsen ON i stedet for AL, eller i stedet for OL, ved alkoholerne. Så har vi den her, som også er sekundær. Så det var alle, der var alle, der kunne oxideres. Det der så er med aldehyderne, de kan så nemlig oxideres en til gang, og så bliver de så til en syre, så bliver det til en carboxylsyre. Og det der så sker, det er, at de får en OH-binding på deres C. Så den første her, den har stadig sin 3, som dobbeltbinding til O, men så får den bare en binding til en OH. Den næste, den får så sin 3, en dobbeltbinding til O, og så får den en binding til en OH igen. Og så den sidste, der sker så det samme igen. Den har 4, dobbeltbinding til O, og så har den sin binding til OH. Og så sin syre, eller sin C her.
her der får de så enten sådan carboxylsyre, i stedet for enten ONAL eller OL herover. Ja. Og så vil jeg snakke lidt om ether. Og en ether, det er, når der sker en kondensation mellem to alkoholer, og der så kommer et biprodukt af vand. Og så kan vi bare tage to propanol. Så kan vi have vores, prøv at gøre sådan her. Og så kan vi have vores, OH her. Og så kan vi have vores anden, den kan vi have herovre. Sådan der, med den OH her. Og det der så sker, det er, at begge H'er forsvinder, og det er en O ligesom forsvinder. Og så, så går den ligesom videre her. Og så får vi så et biprodukt af vand også. Og så den må man ligesom navngive dem på, der vi så tager den ene kæde og den anden kæde, og så har vi så ether til sidst, så det bliver propan, ether. Og det samme det egentlig med ester, det er bare hvor man har en alkohol og en carboxylsyre. Så vi kan lige tage vores vores alkohol her, vores propanol. Og så kan vi tage vores syre her, vores propansyre, som så er der. Og så har den så sin OH og sin opbinding til O. Det der så sker herovre, det er at det samme, at der forsvinder begge H'erne, og det er en O, og så fortsætter forbindelsen så. Og den må man navngive på, der starter med at navngive navnet af syren, som er propansyre, og så bliver det så propan og så ester. Ja, så det var det.